Good hands up, velkommen til Folks Games. I dag, guys, der skal vi spille noget mere Treasure Hunt Simulator. Jeg står herude på min egen ø, og jeg har fået den her. Men inden vi går i gang med dagens episode her, skal vi altså have købt nogle nye ting. Fordi jeg har set herinde i den her shop her, at man kan få quick dig, dig a whole block and half a second. Det er mega smart der, og det er mega nice. Så kan man også få carry as much as sand as you want. Den skal vi ikke bruge, den er for dyr. Vi har vores eget private island. Man kan få to gange en keys der, og man kan få VIP. Så den her giver dobbelt sand value and a name tag. Vi skal helt sikkert være VIP. Det kan jeg lige så godt sige allerede nu. Yes, sådan der. Og vi skal... Okay, så er vi bare her, okay. Og derudover skal vi altså også have quick dig, fordi det er bare mega smart, så vi kan grave mega hurtigt, så vi kan komme mega langt ned. Sådan der. Okay, nu gætter på, at det går hurtigt. Er vi klar? Er vi klar? Wow, vi graver hurtigt nu. Hvor hurtigt fylder vi så den her backpack op nu? Jeg er mega spændt på at se. Oh, vi skal lige have den her kiste her. Bum, sådan der. Okay, så nu graver vi altså på et halvt sekund, guys. Kommer vi altså mega hurtigt ned her. Jeg ved godt, det ikke er særlig gode kister, der er hernede, men vi kan lige så godt tage dem, når de alligevel er lige foran snuden på en. Sådan som, ligesom der, ikke? Så, men nu går det mega hurtigt med at komme ned af. Jeg tror faktisk, der var en kiste mere deroppe, men hvor er det jo lige meget. Så nu graver jeg bare direkte ned her, mit eget dejlige lille bitte hul her, og det kommer til at blive mega nice. Vi graver, og vi kommer nok til at fylde vores backpack op sådan rimelig hurtigt nu, hvilket er mega nice. Men jeg har faktisk ikke testet, hvor langt vi egentlig kan komme ned, hvis det bare er os, der graver nedad nu. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi fik nogle bedre ting her. Ej, jeg vil have den her kiste her. Hallo, jeg vil have den her kiste her, det er meget vigtigt. Det betyder meget for mig, at jeg får den der kiste her, selvom det ikke giver særlig meget nu. Men jeg vil stadig nedad, sådan der. Vi skal op og sælge her. Whoop, det var lige 2.500. Og så falder man bare helt over ned her. Wow, se, der var en kiste, vi gik glip af der. No, hvor var det rip, mand. Hey, der er en kiste der. Nu skal vi lige have den, vi skal have kisten der. Ikke fint, den er mega vigtig, for de får ikke en skid for den lige nu. Vi burde den bare grave nedad til noget bedre sand. Men det er stadig, altså en kiste. Åh, oh, der står også en kiste her nede os. Åh, oh, ja, vi kommer til at tjene mega mange penge nu. Okay. Og sidste episode der fik vi tjekket dynamit ud nu her. Og jeg ved godt, at der er mange af jer, der er herinde. I er mega gode til det her game her, og er kommet meget længere end mig. Men I har nok også mere tid til det, end jeg har. Så nu har jeg købt de her game passes her, så jeg kan komme mega langt i det. Og mega godt at se jer alle sammen i dag, guys. Jeg håber, I har nydt episoden. Jeg har desværre ikke fået Babsi med mig i dag, men det er værd, han kommer med en anden gang. Nu er vi nået ned til et nyt område her. Wow, prøv at se, hvor hurtigt det går nu, når vi får dobbelt op på sand. Det virker desværre ikke med... Okay, vi sælger lige hurtigt her. Men det virker desværre ikke med det andet der. Okay, det kunne faktisk være meget rart med den der Infinity en der, som man bare kan grave ind i ned. Altså, man, whatever. Vi skal bare have en større backpack. Fordi det her, det går sådan rimelig hurtigt, kan se. Det går sådan ret hurtigt nu. Og især fordi vi ikke sådan behøver det. Og sådan, okay, nice. Okay, der er godt. Okay, prøv at se, hvor hurtigt det går nu. Det går mega hurtigt nu med at fylde op også, tænker jeg. Og der kommer bedre og bedre kister, jo længere vi kommer ned. Så jeg tror egentlig bare, det er det der. Okay, hvor mange gange skal jeg lige gå op? Kan jeg ikke seriøst ikke købe en bedre backpack nu? Okay, det går mega hurtigt nu. Seriøst, det er aldrig gået hurtigere. Vi skal lige se, bedre backpack. Den har vi allerede. Det er den næste backpack, den her. Den kan være 400. Kan jeg købe den? Are you sure you want to buy it? Ja, yeah. Okay, vi har købt den. Sådan der, nu har vi en bedre backpack, det er vigtigt. Det er rimelig nødvendigt, at vi har en bedre backpack, tænker jeg. Damn, der er langt ned nu. Så vil de grave lidt længere end normalt, ikke? Altså, se, der er de kister her. Vi skal have kisterne, det er vigtigt. Det er meget vigtigt, jeg går meget op i at få kister, jeg synes det er dejligt. Der er en kiste mere der. Hvorfor er der mega mange kister her? Jeg kan godt lide, at vi har vores eget island her. Det er en mega nice ting. Der er også en kiste der. Vi skulle da totalt heldige med kisterne i dag. Men jeg kan godt tænke mig at se, hvor langt kan jeg egentlig komme ned, bare kun med mig selv her. Hvor langt kan jeg egentlig kan jeg komme ned, bare sådan easy peasy. Altså, der er noget med, der er kommet sådan et nyt område, som er bedre kiste der, endnu bedre kiste. Der er kommet et nyt område, der hedder sådan noget mystery. Og det kunne være fedt at komme derned. Jeg ved ikke, hvad de hedder, de her områder her. De er sådan, jeg ved ikke, om de har noget. Okay, vi er nødt til at sælge 4.800 for én omgang. Det er sådan rimelig nice. Problemet er det her med, at man skal ned hele tiden igen. Det går pisse langsomt. Okay, eller det går mega hurtigt, mener jeg. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at se, om vi kunne få støvsugeren i dag. Altså, I kan se, det går sådan rimelig hurtigt nu med at få fyldt op. Jeg synes, det var det rigtig korrekt at købe den der backpack der, ikke? Fordi det er altså mega nødvendigt, men det er meget nice, men de kan det. Hvorfor er der så mange kister her? Okay, det er jo ikke de gode kister, det der. Hvor det er, vi sidder ned. Der er en kiste mere der. Der vælter bare med kister hernede. Det er jo helt fantastisk, det her. Jeg bliver sådan helt glad. Der er en kiste bag mig også. Det er sgu meget nice. Det er lige ekstra, lidt ekstra gold der, man lige kan få. Det er meget nice. Men jeg kunne godt tænke mig at få nogle af de der special kister der. Det kan gå lidt hurtigere. Vi skal også have bedre skovl, så støvsugeren kunne måske være en meget god ting at købe. Den koster selvfølgelig også en del, så det er meget nice, den koster. Okay. Hvis nu man kunne bare have sådan en, så der holder musen nede der. Hvis man har infinity, hvis man har uendelig plads i sin backpack, så vil man bare kunne holde musen nede, ikke? Altså grave uendeligt jo.
det er jo sindssygt egentlig. Så kan du bare lige stå AFK en halv time. Okay, nej, for verden den kollapser, men det kunne du i princippet, ikke? Og så kunne du bare stå AFK der i mega lang tid, og så er du bare mega mange penge lige pludselig. Så kan du bare sælge 1 million sand, bare sådan easy peasy. Jeg ved, hvor lang tid det vil tage at grave 1 million sand. Så skulle du måske have en støvsuger. Så går det nok hurtigt. Støvsuger, let's go. Okay, den tager alligevel 10 per gang nu, og vi kan gøre det på et halvt sekund, så det er mega nice. Men det her dobbelt noget her, det virker altså ikke med eller sprængstoffer og dynamit og sådan noget, desværre. Så det er sådan lidt øv. Okay, det bliver nice nok, når vi kommer endnu længere ned. Der er mega langt ned nu, mand. Det er sådan helt sindssygt jo, så langt der er ned. Men når vi kommer endnu længere ned, så kan vi jo bare grave sådan i... Wow, triple keyst. Det er sådan rimelig vildt. Okay, vi graver videre noget her. Det er nice, at vi har vores egen ø, så skal vi heller ikke dele med andre. Vi gider sgu ikke dele med andre, det gider vi sgu ikke. Og vi kan lave vores eget dybe, dejlige hul hele vejen ned, og der er også en kiste derinde, nice. Ikke fordi vi får mere mange. Okay, vi har allerede fået 17.000, og vi brugte alle vores penge, og sådan, det tager sådan like ingen tid nu at få penge. Det går virkelig hurtigt nu, jeg elsker det. Vi får også dobbelt value nu jo. Det skulle vi meget gerne få i hvert fald. Jeg ved ikke, om det er dobbelt value, når vi sælger. Kan vi lige se her, hvad er her? Lad os lige se her. Den her, det var den der, vi købte her. Se. Okay, hvad laver den? Kan jeg ikke lige få det der væk? Det kan jeg ikke få væk, eller hvad? Det kan vi ikke få væk. Well, nej! Verden kollapsede. Okay, whatever. Prøv lige, vi skal lige hurtigt her, der gik. Jeg ved ikke, det tror jeg sikkert, at det er sket noget. Skovle her, vi skal se her. Okay, hvorfor, den her, har vi skippet den her, eller hvad? Vi har skippet den her. Hvad fanden er... det er den her, vi har nu. Yes. Og den her, den vil... Det er en rive, lol, når den kommer før støvsugeren. Den får vi altså 15 for. Riven får vi 15 for. Men hvorfor er det støvsugeren? Nå, det vil støvsugeren give 20, så den koster 40. Okay, det var bare lige for at forstå. Okay, vi sælger lige, fordi... Ej, nu skal jeg starte forfra, boys. GG, hvis der er forfra. Okay, nu burde vi måske lige hurtigt kigge, inden vi går i gang med at grave os mega dybt ned. Skal vi hurtigt se her. Den giver dobbelt sand value. Okay, så det giver bare dobbelt sand value. Det vil sige, det går meget hurtigere. Okay, vi graver ned her. Okay, især i starten gider vi altså ikke til kister, fordi... Ja, de er ikke så meget værd her i starten. Det er sådan 10 værd eller sådan noget. Vi skal bare langt ned igen. Vi bliver nødt til at have støvsugeren, boys. Det bliver vi nødt til. Støvsugeren, det er the next goal. Fordi med støvsugeren, så kan vi komme mega langt ned. Det her, det går også sådan rimelig hurtigt. Vi får 10 sand per halve sekund, så det går hurtigt nok. Vi graver bare lige ned, og det er ikke skide værd, de der kister der. Jeg ved godt, der er mange kister, og det kunne måske godt give lidt i længden, men jeg tænker, at det går hurtigere at bare gå nedad nu. Jeg tror også bare, at i længden går det hurtigere at gå nedad, medmindre der er nogle af de gode kister. Her i starten, der er kisterne ikke så meget værd. I ser 30. Jeg tror, de er de værd, det man måske er. Det er nok noget med, hvor langt man er nede, de er værd. Så vi går bare længere ned her. Se, okay, så det er måske værd cirka halvdelen af, hvad vi er på level. Nej, okay, det er bare random, eller hvad, okay. Nej, fordi jeg er rimelig sikker på, at der er ikke nogen af de der kister, der er gode, som er her. Kommer vi så ned til næste område der? Okay, nu er vi nede til det her område, vi var i før. Men det er rimelig langt ned alligevel. Jeg tror, der er cirka i gennemsnit de 80 blokke per gang. Okay, vi får solgt der. Nice. Prøv at se, hvor hurtigt det går nu. Det går mega hurtigt med at få penge nu. Wow, wow. Oh, damn, der er godt med kister her. Dem skal vi have. Vi skal have masser af kister her. Tre kister i streg der. Det siger vi ikke nej tak til. Altså, når der er tre kister lige foran sådan uden på en, så gider vi ikke. Og det gode ved at have sådan en lille island her, det er, at der er nemlig en rigtig god chance for, at det der kommer de her kister her, så de stacker oven i hinanden, fordi der er ikke særlig langt mellem hinanden her. Så det er godt, at vi... der er en af de gode... Det er en af de gode kister, det der. Ikke finder mega god, men den er okay god. I kan se, hvor hurtigt det går nu. Vi skal bare have støvsugeren. Den kommer til at komme mega nice, når vi får støvsugeren, mand. Jeg ved godt, at I alle sammen gætter støvsugeren, men de skal have støvsugeren, fordi den er mega nice. Når vi får støvsugeren, så kan vi bare tjene millioner, milliarder, milliarder, millioner af sand. Og det uden at lave en skid, det er mega easy, det her. Vi kunne også tage riven. Ah, det gider ikke have riven. Okay, guys. Jeg tror, vi nærmer os enden her nu. Er vi igen? Naja, vi graver lige den der blok væk der, og tager lidt den der kiste der, og så går vi op og sælger. Hvor mange har vi nu? Okay, jeg tænker lige, jeg tjener lige de sidste 30.000, og så ses vi lige om lidt, guys. Okay, guys, jeg er nu tilbage. Det gik rimelig hurtigt, fordi vi har fået rimelig godt styr på det her, så jeg håber på, at vi kan bruge vores støvsuger nu, eller har vi råd til det, skulle vi meget gerne have. Den koster... Okay, det koster... Hvorfor siger den kost 65.000? Oh my Jesus Christ. Jeg troede lige, at vi havde været mega smarte, og så har vi bare sådan... Nå, vi mangler lige 2.000, men vi begynder også at være sådan rimelig langt nede, som I kan se her. Kisterne, de er stadig sådan mega meget værd. Jo, hvis man finder de der special kister der, så er de sådan rimelig meget værd. Så vi begynder at komme sådan rimelig langt ned nu, som I kan se. Vi er ved at være... nu er vi nødt til et nyt område her. Wow, der er meget sand her. Wow, der er meget sand her. Det er fuldstændig sindssygt, det her jo. Okay, men jeg tror, man kan komme endnu længere ned end det her. Det skulle jeg gerne mene. Og nogle af jer også skrevet, at man kunne komme ned til sådan noget, hvor de havde sådan 5.000, tror jeg det var, eller sådan noget. Fuldstændig crazy. Men det her, det går ret hurtigt. Der er jo næsten... Jeg vil se, vi kan næsten stå på en blok. Kom nu. Selv nu.
laver den, der er mega lang til at sælge. Okay, lad os se her. Upgrade. Vi skal have en bedre skovl, og vi skal have vores større støvsuger. Jeg har glædet mig utrolig meget til at få støvsugeren. Okay, prøv at se på det. Prøv at se på, hvad er det her for noget? Kæft, den er grim. Den er mega grim. Okay, vi skal have den her støvsuger. Let's go! Vi har fået støvsuger nu, og den er i crypt, så det er mega nice. Er vi klar? Nu skal vi eddermame ned og støvsuge, boys. Kæft, det kommer til at blive vildt, det her. Jeg ved ikke, om det virker her. Okay, jeg ved ikke. Jeg tror, den virker. Det går mega hurtigt nu. Nu støvsuger vi bare alt sammen op. Nu er vi eddermame. Der er en kiste, der skal vi have. Mega nice. Jeg ved ikke helt, om det er applied, det der. Det tror det tager sikkert et halvt sekund der. Nu er det bare, nu støvsuger vi bare sand op her. Det går mega hurtigt nu. Vi får altså 20 per gang nu. Så nu går det meget hurtigere. Jeg ved ikke, vi burde næsten have en større backpack nu, fordi nu går det så hurtigt næsten, at det er latterligt. Vi skal op og ned så mange gange, fordi det her, det kommer til at gå mega hurtigt. Jeg glæder mig til at se, hvor meget nogle af de gode kister er værd hernede, for jeg tror, de er sådan rimelig meget værd. I ser, det tager ingen tid nu legit at fylde min backpack op. Det er bare sådan, nå, vi er færdige. Tak for det. Okay, da skal vi lige hurtigt se, hvad den næste backpack koster. Bare sådan, vi vil gerne have en bedre backpack nu. Fordi det er ligesom målet for at komme videre, ikke? Den har kostet 36.000. Der er også en til 75.000. Så tænker jeg, vi går efter den til 36.000. Det er ikke særlig svært at få. Det er bare ned og op nogle gange. Der begynder at være sådan rimelig langt ned dog, når vi hopper. Men det er fint nok. Det er sådan, det er. Så vi graver os bare ned af. Jeg ved ikke, om vi inden surface kollapser igen, så ved jeg ikke helt, hvor langt kan vi så komme ned. Det er også det, fordi her i starten der. Okay, vi ville nok hurtigere kunne komme hernede nu jo. Vi ville nok komme hernede på halvdelen tiden. Allerede done, man. Holy shit, det går mega hurtigt der. Jeg vil med støvsugeren. Det er bare den vildeste støvsugeren, det game, man. Jeg tænkte bare sådan, okay, det er mega svært at få råd til støvsugeren. Det må tage bare 7 år. Men med de her game passes der, det går det fandme hurtigt, man. Det er lige for, altså, vi suger bare sandet op. Det er mega nice. Sådan der, vi sælger bum. Den stod jo, at den ville give 20, så jeg tror virkelig, at hvis vi kan prøve at kigge herinde, ikke? Hvis vi kigger herinde på den her skov, vi havde her, tror jeg det var. Var det skoven her, vi havde der? Den giver 10, så den gav jo. Jo, den gav. Ja, den tog også 10 af gangen. Det går bare et halvt sekund hurtigere. Vi får bare dobbelt value af sand, tror jeg. Tror jeg i hvert fald, vi gør. Så den giver 20 sand per gang, siger. Hvad? Hvorfor fik dobbelt value så? Nå, okay, jeg er lidt i tvivl om, hvad. Okay, så burde vi jo få 40 sand per gang. Det er vi skamme lige nu. Jeg føler, vi bliver skamme lige nu. Vi bliver mega skamme lige nu. GG. Scamming game, man. Sikkert er et scam game pass. Okay, det går hurtigere dog. Det er det gode. Så vi støvsuger lige noget mere sand her. For vi skal have en bedre backpack. Det tænker jeg, det kunne være mega nice for en bedre backpack. Og hvad er den her værd nu? 300! Wow, det var meget værd, man. Hvis kisterne er meget værd hernede, men det er også klart nok, når det er, at det går så goddamn hurtigt. Eller så, nej, så langsomt, mener jeg. Kan vi lige støvsuge hele vejen ned her? Okay, det virker ikke så godt. Det kunne være meget smart, at man bare lige kunne støvsuge hele vejen ned. Man kunne godt bruge den, så hurtigt var den heller ikke. Så skulle den virkelig være på 1 sekund. Okay, de her, de er i sig selv ikke sådan super meget værd. 96. Så det er de der lilla kister der, de er sygt meget værd. Okay, det går sådan alt for hurtigt lige nu. Det går nærmest for hurtigt. Vi skal i hvert fald have en større backpack, det målet. Jeg tænker ikke, jeg vil købe Infinity Backpack. Selvom det er rimelig OP. Fordi i princippet kan man bare bestående hernede og så bare tjene sindssygt mange penge. Bare ved at bestående og bare køre noget sand igennem. Uendelig sand, let's go. See you later, alligator. Okay. Allerede fuld igen, mand. Det går mega hurtigt. What the hell, det går hurtigt, mand. Det er jo sindssygt, det her. Okay, vi har sgu da råd til en ny backpack der. Lol, vi har råd. Vi har allerede råd. Hvor er det easy, det her game. Det er alt for let, det er jo. Den der er faktisk en, der var den der til 75.000. Det er lige før, vi lige skal bare kan købe den til 75. Hvad koster den her? 150.000. Lige før, vi lige skal bare kan købe den her til 75.000. Er vi enige? Men så lige før, vi bare kan købe den her også. Nej, vi tager den til 75.000. Så sparer op til, så ses vi lige om lidt, guys. Og vi er her med råd, guys. Jeg sad lige og tænkte på noget. Hvad koster den næste egentlig efter støvsugeren? Bare lige for lige at se det. Okay, det er dynamitten, så, men den har vi jo allerede prøvet, så det gider vi jo ikke have. Det er jo for let. Det er jo for let, guys. Vi skal have en større backpack til at starte på i hvert fald. Nu har vi allerede 75.000, så det går så mega hurtigt. Jeg er bare sådan, jeg vil virkelig godt køre det i dag, den her episode her. Det er mega nice. Okay, vi køber den her til, hvad koster den her? 150.000? Hvad er den største, man kan få? Okay, den er ret dyr, men der er til gengæld også plads til rimelig meget. Okay, vi tager den her til 75.000. Selvom det, jeg ved ikke helt, om jeg vil sige det. Jo, så man kan stå hernede i et længere stykke tid. Fordi der er sådan rimelig, begynder at være sådan rimelig langt ned, så man er sådan rimelig irriterende, at man skal stå hernede. Men nu kan vi stå hernede i et godt stykke tid nu og tjene en masse dejlige penge. What the hell, der har 6,5 millioner coins. Jesus Christ, han har mange penge, man ham der. Okay, vi skal lade den her kiste med. Hallo. Hvad er kisten der? Tak.
Okay, vi får altså 100 nu på stykke af de der. Så vi begynder at være noget, men de gode der, de gode kister der, de er sindssygt meget. Så det mener jeg på tingene på nu, der skulle vi i princippet have været oppe. Så det gør en klar forskel, at vi kan få lov til at stå her længere. Og det gør også, at vi har bedre mulighed for, at vi ikke skal ned. Det halverer, det giver os bedre tid, men jeg burde måske, det ved jeg ikke, have købt en endnu bedre backpack end det her. Men igen, så nu kommer vi jo til at tjene vanvittigt mange penge per gang, og så skal vi ikke hele tiden ned og op og sådan noget. Så det er mega nice, at vi gør det. Sådan der, bum, hvor meget får vi så? 15.000, jeg siger bare lige easy 15.000, det der, easy 15.000. Wow, okay, der er rimelig langt ned, okay, det tager 2 sekunder at hoppe ned, men stadig, det er stadig 2 sekunder sparet, ikke, plus sælge, så det er cirka 5 sekunder sparet, ikke, så ja, det havde måske været worth it at købe en endnu bedre backpack, sådan rent teknisk set, men igen, nu får vi 15.000 per styk, og vi kan stå hernede i rimelig lang tid, så det er meget nice, men jeg glæder mig til at se, om vi kan komme ned på det næste level af blocks. Det kunne være sindssygt nok, hvis vi kunne det. Altså, hvis vi kommer ned på next level her, efter de her blocks her, hvad er der efter de her blocks her? Jeg ved ikke, om vi kan nå det, inden det ligesom kollapser, fordi på et eller andet tidspunkt, så kollapser det jo også. Og så er det jo sådan lidt, oh no. Men vi begynder da at komme et godt stykke ned, vi har da taget en del af de her blokke her nu, og nu kan vi også stå her lidt længere tid. Og der er en af de gode kiste der, 213, det er okay. Det er rimelig fint. Og 15.000 der, bum. Hop ned igen, let's go. Vi styrer sgu lige på vej ned. Sådan der, vi er nede. Nice. Det var lækkert også, hvis vi fik en triple kiste omgang hernede. Det tror jeg, vi kunne tjene rimelig godt på. I hvert fald lige 500 ekstra der. Så det er okay gode penge der. Men jeg er lidt ærgerlig over, at kisterne ikke er mere værd endnu. De må da komme til at blive meget mere værd. Kisterne, de skal være dem, der er worth kisterne, de skal være meget mere værd. Efter min mening, så burde de op pengene, man får per kiste. Fordi altså, når vi er hernede, vi kun får 100 for nogle af kisterne. Det synes jeg er lidt lamt. Vi er sgu så langt. Prøv at se 100, ikke? Vi er sgu så langt nede. Vi er nede på næsten 200 blocks. Altså, jeg ved ikke, om vi var så langt nede i sidste episode, men jeg ved bare, at vi er sgu da rimelig langt nede lige nu. Så det er meget nice, men nu får vi se, hvad der kommer efter den her omgang her. Ja, prøv at se, vi får næsten ikke noget der, så. Men vi kan da stå dernede i lidt længere tid nu, det er meget nice. Altså, vi har allerede tjent 50.000 igen, så det er sindssygt. Au. Okay, jeg støvs jo bare lidt, mens jeg står op her i luften, det skal I ikke tænke på, ingen problem. Okay, jeg tænker lige tjener en masse flere penge, og så ser vi lige, om vi kommer ned. Jeg skal nok lige være opmærksom på, prøv lige at se, om vi kommer ned til et nyt område. Det kunne være mega, mega nice, hvis vi kunne det. Så det prøver lige at se, det er mit mål. Og så samtidig tjener en masse penge. No, the dig site is about to collapse, guys. No. Den kollapser nu, og vi mangler, ej, hvor er det rip, man, vi var nået mega, mega, mega langt ned med den her vacuum, mega gode støvsuger. Nu kan jeg jo bare ikke støvsuge, for der er ikke noget sand. Okay, var det her, det var her, vi gravede ned, okay, det er her, vi gravede ned nu, okay. Se, nu skal vi til at gøre sådan helt fra bunden af igen, ikke? Hvad er det der deroppe? Det er så meget mys. Okay, det er lortekister, der er her, lortekister. Skrald. Og nu kommer det her til at tage 7 år, for vi skal ned her. Okay, vi skal bare nedad, vi skal ned til noget, der er bedre, for det her, det går godt. Godt nok, mega langsomt. Også fordi, den her, den kan jo tage 20 par styk, så vi skal bare hurtigst muligt ned herfra, fordi der er det godt nok ringen. Det er et lortområde at være i nu, men jeg har snart næsten råd til det næste skov, der jeg gerne vil have. Og det er den til 250.000. Det tænker jeg, det kunne være meget godt køb, men jeg tænker, at vi lige tager op og kigge på det sammen her. Nu graver vi lige nedad her. I kan se, jeg har godt nok støvsuget meget. Man skal ikke tro, jeg var så renlig, men det er jeg, guys. Jeg er mega renlig, altså. Jeg er bare blevet god til at støvsuge. Det er bare ærgerligt, at jeg ikke kan overføre det til den virkelige verden. Hvis jeg nu var lige så god til at støvsuge i det virkelige liv, som i det her spil her, så har jeg været godt kørende, det kan jeg godt love jer. Puh, er det da, jeg har været godt kørende. Det har været, jeg har været flyvende. Okay, vi nærmer os nedad nu. Sådan, det er meget bedre hernede. Eller meget bedre, det er bedre i hvert fald, end det andet der. Men når vi får købt den anden skov der, jeg ved ikke helt, hvor meget den giver nu, men det skal vi lige se på lige om lidt. Nu graver vi i hvert fald lige nedad her. Vi skal ned, vi kommer hurtigere. Den er god, den tager vi. Eller den er ikke mega god, men den er bedre end nogle af de andre, så den tager vi. Hvad er det der herinde? Der er en kiste herinde. Og en kiste her. De er okay, de her kister. Nej, det er de sgu ikke. Det er kun de andre kister, der er gode. Vi graver nedad her. Altså, den er faktisk fin nok her. Støvsugeren er fin nok her, bortset for, at der er en gang, hvor vi får 10, så det er lidt noget lort. Men vi kommer hurtigt ned til det andet område igen med den her støvsuger her. Det kan jeg også sige, at det er eddermame en effektiv støvsuger, vi har fået os her. Let's go down to the surface. Okay, wow, double up. Vi skal lige have der. Bum, sådan der. Vi skal lige have dem der. Nu har vi faktisk, vi får 15.000 nu, jo per salg. Så det skal vi lige have solgt. Og nu skal jeg gerne se her, på se herovre. Vi kan gå ind her i skovle, ikke? Og nu kigger vi lige her i vores dejlige skovle. Efter støvsugeren er her.
Så kommer dynamit. Dynamit, den har bare tænkt mig at springe over, fordi jeg kan, og den har vi set. Så den her skovl her, den tager 0, men den giver 75. Og så tænker jeg lidt, metaldetektoren er også god, men den koster jo bare lige det dobbelte af den her. Så derfor tænker jeg at købe den her først. Det er en del mere, vi får på den her. Og så plus, så burde den være applied. Så nu har vi fået en ny Giants. En kæmpe skovl har vi fået. En kæmpe skovl har vi fået, som giver os 75 på gang nu. Nu kommer der til at gå mega hurtigt nu. Og se, der er altså de tre kister her, det vil vi gerne have. Vil vi gerne have det? Sådan der. Så hurtigt går nu, og nu er det altså også applied det her. Nu får vi 50. Får vi kun 50? Hvad? Der stod 75. Nå, der fik der kun 50 i de her blocks her. Det skulle da rigtigt. Fail. GG. Godt calculated, folks. Når vi kommer ned til de andre der, så kommer det til at gå en del hurtigere. Det kommer også til at gå meget hurtigt nu med at fylde den her op her. Så nu kommer vi til at tjene endnu flere penge. Altså, det giver jo lidt sig selv. Jo hurtigere man kan fylde den op, sin backpack op, desto flere penge får du, kan man sige. Så det bliver godt, når vi kommer ned til næste område. Jeg håber virkelig, vi kan nå ned til... Der må der være et dybere område, end det område der, vi var nede i til her før, ikke? Jeg er ikke enig om det. Det må der altså være. Det tænker jeg, der skal være. Nu graver jeg målrettet for det. Nu er vi hernede til det område her igen. Wow, nu går det hurtigt. Wow, det går hurtigt nu. Altså før det var sådan, like, jeg brugte 700 år på bare at komme ned der, ikke? Til det der. Så det var sådan rimelig rip. Okay, nu går det bare stærkt. Prøv at se, hvor hurtigt det går nu. Det er jo helt sindssygt det, så hurtigt det går. Okay, det er sådan, man vender så hurtigt til, hvor hurtigt det går. Kan vi tage den her kiste her? Okay, den giver 90, det er okay. Vi går bare igennem her. Vi fylder vores backpack op langt hurtigere, end vi gjorde før. Vi er allerede nede på, hvad er vi nede på i dybde nu? Vi er nødt til lige at se på, hvad vi kommer ned på i dybde her. Okay, vi er allerede, wow, vi er allerede mega langt nede. Vi er allerede nede på 171 blok, så hurtigt var vi altså ikke før. Men nu har vi også lige en meget dårlig blok. Men I kan se, det går det jo lidt langsommere her med bloksene her, kan man sige. Så vi skal bare ned af. Jeg kan ikke huske, hvor langt jeg var nede før, da det kollapsede. Okay, selv tak. Vi skal ned igen. Vi skal ned igen. Nu begynder også at være rimelig langt ned allerede nu. Det begynder... Wow, så er det der, mand. Det er bare sådan en trampolin. Også nogle gange, så er jeg sådan væltet der, jeg faldt ned. Det er bare sådan, what the hell is going on? Åh, der er tre kister, det skal vi lige have. Vi skal lige have triple kister. Let's go. Vi er allerede op på 75.000. Det går en del hurtigere nu, så det er worth it at købe den her efter støvsugeren, kan man sige. Nu begynder jeg bare lidt at tænke lidt. Jeg har allerede brug for en større backpack. Har jeg ikke det? Jeg føler allerede, at jeg har brug for en større backpack, fordi hold kæft, det går langt. Det går mega hurtigt med at fylde den op, mener jeg. Prøv at se, vi er allerede oppe, det tager sådan ingen tid, så er vi oppe på 1000, så er vi oppe på 1500, og så er det bare done. Så er det bare, okay, vi er videre. Oh, wow, der er mange kister her. Jeg bader jo kister. Vi skal lige have kisterne der. Vi kan lige skal lige tage dem, når vi lige vil have. Prøv at se, hvor hurtigt det går, man. Det er jo helt ærligt. Okay, lad os lige hurtigt gå ind i upgrade her, den her, backpack her. Lad os se, hvad var nu den næste backpack kostet? Det er den, det har vi den? Nej, vi købte den over den, det er nok. Vi købte den over den. Den koster 150.000 kun. Den koster 350.000. Hvad er den næste så? Den er godt nok dyr. Okay, lige før vi... 160.000, det kan vi hurtigt få. Vi er allerede 100.000, mand. Vi har lige brugt alle vores penge, så har vi bare 100.000. Det går mega hurtigt der. Og det er mega rart, at det går så hurtigt. Men vi får selvfølgelig kun 5.000 per gang. Så jeg vil egentlig gerne have en bedre backpack. Der er lige dobbelt op på gode kister der. Og der er endnu en kiste her, den skal vi også lige have. Vi tager dem lige. Når de er lige foran snude på mig, så burde jeg jo tage dem. Men det er bare fordi, det går så hurtigt nu, så kan jeg næsten ikke følge med. Prøv se, hvor hurtigt det går, mand. Vi kan bare sælge hele tiden. Vi skal have en bedre backpack. Det bliver vi altså nødt til. Men det er igen, det er 1000 mere, vi kan få. Jeg ved ikke helt, jeg tror ikke, jeg vil sige, det er worth it, to be honest. Okay, det er lidt irriterende situation der. Jeg vil gerne have dem. Jeg ved ikke, før jeg gerne vil have dem. Det går langt. Det gik meget langsommere, end det skulle. Man bliver nødt til at prioritere sin tid rigtig godt i sådan en game som det her. Dobbelt op på de gode. Ja, det var lige 500, vi fik der. Det er sgu meget godt. Når de lige står foran sådan uden, at vi er nødt til lige at vågne op der. Prøv at se, der er en kiste der. 414! Jesus Christ, det var en god en. Det var en sindssyg en. Det var en sindssyg en, det der. Nice, very nice. Jamen, jeg ved ikke helt, altså vi... I princippet kan vi både få en bedre backpack, men vi kan også få en bedre... Ja, vi kan få bedre alting. Altså, vi kan også få en bedre skov lidt. Vi kan få bedre alle mulige ting. Det er mega nice. Det er mega cool. I love it. Okay, der og der og der. Let's go. Sådan der. Nice. Det går godt det her med at grave. Sådan der, få solgt der. Endnu en omgang der, 15.000 mere. Vi har faktisk 150.000 nu, så vi kunne godt købe en større backpack. Men igen, så bliver det sådan lidt. Skal jeg egentlig ikke bare altså når det går, der er lige en god kiste der. Så god var den heller ikke, det er okay. Vi skal bare, dobbelt. Og 2x400, det var lige næsten 1000 vi fik der, gratis penge der. Mega nice, mega nice. Okay, vi nærmer os, vi er nede på 200 blocks nu. Jeg ved ikke hvor langt vi, hvorfor sælger du ikke? Bro, selv. Tak. Thank you very much for selling it. Okay, vi er nede på 200 blocks, men jeg ved ikke, hvor langt der er ned til næste blok, men wow. Der er i hvert fald langt der er ned til, det begynder at blive trampolin-agtigt hernede.
Og kisterne kan begynde at være meget værd hernede nu. Det er sådan lidt forskelligt, om kisterne er meget værd eller hvad de er. Jeg ved det ikke helt. Jeg lige nu arbejder jeg ekstremt hårdt på selvfølgelig at komme ned til det næste, men vi skal hele tiden sælge. Det er skide irriterende. Jeg burde virkelig købe Infinity Backpack. Det burde jeg virkelig gøre. Uendelighedsbackpacken, den virker god, men det virker også sådan lidt, som om det bliver sådan lidt pay to win, ikke? Og det er sgu ikke, jeg er sgu ikke fan af pay to win, det er sgu ikke. Altså det, jeg kan godt lide, det går lidt hurtigt sådan noget, men køber man det hele, ikke? Så bliver det sgu da bare pay to win det hele. Det er sgu da også rimelig nederen, hvis det bare sådan, når det hele er bare, okay, der var lige en kiste eller noget, tager jeg fejl, var der lige en kiste? Så bouncer vi på den. Wow, der er langt ned. Okay, der var en kist der, ja. Okay, det var, jeg troede, der var en kist under os. Så vi bouncede så ikke på den. Man, whatever. Så det er meget nice, det her, I kan se. Altså, vi kom ned over, vi er nede over de 200 blokke nu. Det er rimelig godt gået, kan man sige. Sådan der. Det var ikke særlig gode, det var ikke særlig gode kiste. Vi er allerede over 2000, men jeg skal ikke til at sælge, man. Oh my god. Altså, det er sådan helt latterligt, så det sit, vi sælger lige nu, synes jeg. Jeg synes virkelig, vi sælger alt for meget. Okay, vi graver ned her. Vi graver godt ned her. Den er skovl virkelig god. Man kunne selvfølgelig også altid købe en, men altså, det jeg synes også gerne, skovl og skovl og backpack, det må gerne matche hinanden sådan nogenlunde. For ellers giver det ikke så meget mening, hvis man bare har en mega god skovl, men altså, vi så fylder skovlen, eller fylder vores backpack op på træ, så kan vi blive ved med at hoppe ned her. Det er også hurtigt jo, men igen, ja. You know what I mean, guys. I ved, hvad jeg mener. Okay, der er lige en dag. Det går mega godt. Vi kommer mega langt der. I love it, man. Let's go. Let's grav. Der er lidt heroppe og der. Det er gode penge. Og vi skal sælge igen. Selvfølgelig skal vi sælge igen. Jeg ved ikke. Der var jo den der gode, rigtig gode backpack til 350.000. Wow, okay, vi tager lige en jump der. Det er som om, der er nogen anden trampolin. Så det er værd, vi bare skulle gå efter den. Nu nærmer vi os allerede 350.000. Så kan vi da i hvert fald grave i et godt stykke tid. For jeg synes, at, altså, det er fint nok at have en god skov, men det går sgu hurtigt nok til mig. Altså, det går fint hurtigt der. Og det er sådan, jeg begynder at blive lidt toxic nu. Kan vi ikke lige hurtigt se her? Nu er vi jo allerede over den der anden backpack der, ikke? Den er her til 150.000, ikke? Vi kan lige så godt købe den her til 350.000, så har vi plads til 5.000. 5.000, ikke? 350.000, det er vores mål. Og vi mangler under 100.000, så det er sådan rimelig hurtigt. Okay, bare så når vi laver det der mærkelige jump der lige pludselig. Men det, men jeg håber da også på, at vi kan komme ned til det bedre område der. Men det tror jeg sgu heller ikke, vi kan med den her backpack her, to be honest. Altså, det tror jeg virkelig, vi kan med den her backpack her, fordi det går godt. Vi skal godt nok op og sælge lidt for tit. Boom, godt med kister. Prøv se, hvor hurtigt vi skal op og sælge det. Det går ekstremt hurtigt. Okay, guys, jeg skaffer lige hurtigt den der backpack og vender tilbage, inden hvis vi kommer til et nyt område, eller når vi har til en ny backpack der. Så vi kommer virkelig langt ned ad gangen. Okay, guys, jeg er nu tilbage, og vi har nu mulighed for at opgradere vores backpack til en langt bedre backpack, så vi kører bare videre her til den her til 350.000, som giver os mulighed for at have hele 5.000 sand nu. Så nu kan vi altså grave et rimelig godt stykke ned. Altså det her, det er 400 per blok, ikke? Så det er vel cirka 10 blokke, hvis vi kommer ned, plus lidt mere, ikke? Så det er meget nice. Sådan 11-12 blokke, så vi kan komme ned, inden vi skal fylde op. Så nu kan vi altså få mulighed for at komme langt ned. Jeg håber, vi kan snart komme ned til et nyt område der. Jeg håber virkelig. Yes, der er et nyt område, boys. Kan I høre musikken nu? Kan I høre musikken? Det er et nyt område. I kan ikke høre musikken. Vent lidt. Jeg ved ikke, måske kan I høre den lidt bedre nu. Der er et nyt område her. Wow, god kist, rigtig god kist. Det er nice. Det er det virkelig, virkelig nice, at vi kommer ned til det område her nu. Det kommer til at blive, det er et godt område, vi kommer ned til. Wow, det er dejligt med kist dernede også. Hvis nu der bare kunne være en kist og triple kist med 500, det er jo 1500 ekstra monies. Så det er rimelig godt det her. Og de siger jo også, at de implementerer nogle nye kister, som skulle være mega meget værd. Så jeg er sådan virkelig excited for at se det her. 50.000 per gang nu. Det er jo for sygt det her. Det er jo for sygt det her. Det er nice. Og lad os se her. Og nu er det også lidt mere. Det er stadig lidt et skævt tal, den her kiste på. Se. Kun 133. Rip. Det burde altså ikke være sådan. Det burde ikke være chance for det. Det er værd. Vi er så langt ned, altså. Hvad er det for nogle dårlige kister, vi får, mand? Prøv at se, hvor langt vi er nede. Vi er nede under. Vi er under 250 blocks nu. Det er fuldstændig crazy, det her jo. Det er fuldstændig crazy der. Jeg har aldrig været så langt ned her. Det er et nyt område, der er kommet, tror jeg. 500 der. Det var en god en. Det var en rigtig god en, det der. Jeg er fan. Og så får vi også lige 50.000, når vi kommer op igen her. Havde vi haft en anden der backpack nu, så havde vi ikke stået hernede lang tid ad gangen. Altså, det, jo længe tid vi står hernede også, jo flere keys har vi altså også mulighed for at få, skal vi lige huske på, ikke? Så det er det gode. Det er det rigtig godt ved at stå hernede.
sådan der, så skal vi op og sælge 50.000 mere. Det kan lige, jeg egentlig ikke sat, jeg på en eller anden måde kan jeg det godt lide, men på den her måde, så er der også lige tændt den der overgang af musikken, når man så kommer op igen, så er det bare mega lalleglad musik, der bare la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 l
det, nogle af jer, I ved sikkert, at man kan komme endnu længere ned end det her, for lige nu, det er jo 1000 per blok, ikke? Er det ikke det? Jo, det er det. Så det er bare lige for at se, okay, det er rimelig godt kommet ned, kan man sige. Så vi kan tage 5 blokke nu ad gangen, før vi skal sælge det. Hvilket egentlig også er meget dejligt, at det er sådan, at 5 blokke i stedet for, altså, på en eller anden måde, så, ja, både og, altså, så var, det er egentlig bare dejligt, at man kan holde musen nede i længere tid af gangen. Men jeg er mega excited for det her, det er mega nice game. Og guys, husk nu at smide den her video like, jeg ved godt, at jeg siger det sammen, men husk, I ved det godt. Smid video like, hvis I gerne vil se mere, det er standard procedure, så behøver jeg ikke gerne sige det. I kan også bare lade være, det er fint nok. Det behøver I ikke, I behøver ikke. Okay, vi har lavet, vi har gode penge. Okay, vi tjener en masse penge, for nu skal vi have en bedre skov. Wow, god dag, man, det var vildt det der. Jeg skaffer nu en bedre skov. Vi kommer rimelig langt i den episode, jeg ved det godt, men sådan det. Okay, guys, vi er altså nu kommet ned på 300 blokke. Så det er fuldstændig crazy, vi er kommet så langt ned. Prøv at se, og kiseren hernede, de kan være, okay, jeg ved ikke lige, hvor det stod der, men de kan altså være helt op til 600 plus hver hernede. Så det er sindssygt meget værd. Så det er rimelig nice. Jeg har bare gravet og gravet og gravet og gravet og gravet og gravet. Og vi får jo 50.000 hver evig eneste gang, vi har fyldt vores backpack op her. Så det er fuldstændig vanvittigt gode penge. Det er vildt gode penge det her. Vi tjener bare sindssygt penge på det her. Det er en af de bedste moments, jeg har nogensinde. Jeg troede faktisk ikke, jeg skulle komme her til den her episode her. Men det kan man bare se. I ved godt, jeg er rimelig hurtig. jeg ved ikke, hvor hurtigt. Jeg bliver bare fanget af det. Jeg synes, det er så hyggeligt. Man sidder bare og hygger, og der sidder der, okay, 150. Der forsvandt der, jeg tror, det fik det 600 der. Det ved jeg ikke. Det ligner en af. Jeg tror, det der er den nye kiste. Den lyser sådan noget guld ud af sig. Jeg tror, det er den nye kiste, de snakker om. Jeg ved det ikke helt. Jeg ved det faktisk ikke helt. Okay, vi har fået 500.000 nu. Så vi kan faktisk upgrade nu her. Vi kan faktisk upgrade til den næste her. Prøv at se her, hvad vi får nu. Vi kan få den er syg, den her. Den er så syg. Men den koster rimelig meget. Den koster. Ja, rimelig meget. Vi kan få den her nu. Den giver os 100. Men den tager så et halvt sekund, ikke? Og så den her tager et sekund. Den er sindssyg. Jeg kan ikke finde ud af, er det 3 millioner? Det må være 3 millioner, ikke? 1, 2, 3. Ja, det er 3 millioner. Så den koster 1,5 millioner, den her. Så den her, den koster 500.000. Den skal vi have. Tager også et halvt sekund. Og her med vores nye. Hvor er den henne? Wow! Wow! Og den er automatisk. Den er automatisk, guys. LOL! Det er automatisk, jeg behøver ikke gøre noget mere. Jeg behøver ikke gøre noget, jeg kan bare sidde her nu. Jeg kan bare sidde her legit og ikke gøre en skid. LOL, hvor er det crazy det her. Det er jo for sygt, det er den automatisk. Nej, hvor er det vildt. Så behøver jeg ikke lave en skid. Så må lige gå. Nu kan jeg endelig slappe af min hånd. Okay, dejligt. Min hånd begyndte også at have lidt hårdt. Præcis her, 644 for en kiste, mand. Det er jo fuldstændig vanvittigt, det vi får for kisterne hernede. Yes, vi skal. Okay, måske man lige skal slå den fra, når det er, fordi. Okay, den trækker mig ned af. Skal den der kiste der? Man skal også være lidt hurtig med kisten nu. Ej, nej, vi vil have kisten der. Okay, det er godt, det kunne den godt. Nice, den er mega god, den her. Den er mega dejlig, sådan der dejlig afslappning, kan man sige. Der er lige en kiste derovre. Den skal vi også af. Den er mega hurtig, den her. Jeg vil ikke gøre et skid nu, jeg skal bare sørge for selvfølgelig at bevæge min mand, så vi får kisterne. Og hvis vi mister kisten, så går det nok. Men den er hurtig. Vi skal have den her. Hvorfor gik det så hurtigt der? Der var en kiste under mig der. Okay, der. Sådan der. Mega nice. Okay. Den er mega smart, den her. Den kan bare stå FK hernede. Hvis man er Infinity Backpacker, så har den her så bare stå FK. Ses game. Det var bare det. Tak for alt game. Infinity Backpacker, så køb den her, guys. Hvis I har den her, vil jeg faktisk sige, nu er det faktisk worth it at Infinity Backpack. Man kan selvfølgelig også bare hente en mouse-klikker, eller en, der klikker automatisk på en mus, ikke? Men den her er meget mere worth it. Så behøver du ikke have alt muligt. Du behøver ikke sådan en eller anden irriterende program. Der er fandme også mange af dem derude, der er sådan noget spam noget, som man ikke gider have. Sådan der. Det går. Nu går det også bare, altså. Det er ikke fordi, det går meget hurtigt, vi behøver ikke trykke lige så meget, så det er bare nice. Altså, vi har allerede fået 200.000, ikke? Den koster 500.000, så vi har allerede tjent sådan rimelig meget ind på den, kan man sige. Det er mega smart, der. Det er dog en skærpen længe leve. Guys,
Jeg tænker lidt, at vi runder den episode af nu, fordi vi er nået sådan rimelig langt den episode her. Og jeg kunne godt tænke mig at lave en episode mere til jer, hvis I har lyst til at se mere selvfølgelig. Hvis I har lyst til at se mere, så smid videoen et like, skriv ned en eventuel kommentar. Jeg tager da ikke så meget at sige, at hvis du er ny og ikke har subscribe, så husk at smide subscribe, selvfølgelig for at holde optaget på kommende videoer. Og selvfølgelig også for at blive en del af #FolksGang. Derudover så husk selvfølgelig... Okay, rolig. Derudover så husk selvfølgelig også at trykke på klokken, hvis du ikke har gjort det nu, så du aldrig nogensinde går glip af en video. Guys, jeg vil runde af nu og stå her lidt med min kat her, Mind It Money's her, og så ses vi meget snart igen. Det var Folks Games her. Hej, hej.